det, så vi kan se hele mig. Det skal være fint. Det skal være sådan, at jeg kan se noget på. Okay. 1, 2, 3, nu. Regndansen! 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 Altså, det ville nok være lidt bedre med lidt regn. Vandpyt! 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 Ej, lad dog være til højde. Hallo! Så ser jeg her. Hurra, forlade scenen. Hvor skal du hen? Kom lige lidt. Tak til jer. Nå, det var da bare skidt, der lige kom. Plads, kom ind. Svømmesangen. Regndansetimen. Må jeg bede om at fly? Regndansen med kæmper flyser frem til hans fingre. Frem til hans fingre. Peter Fisk. Frem til hans Vi gør det en anden dag. Det har også så meget tid, du skal også hjem det. Og så har jeg også havnet sådan en fucking efter. Hej, så begynder det øje. Nu begynder det at regne. Nu begynder det at regne. Vi siger farvel. Vi siger farvel. Vi siger farvel. Farvel. Vi siger farvel. Vi siger farvel. Vi siger farvel. Farvel for denne gang. Farvel. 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 Farvel for denne dag. Hej. Hej. Det var så denne video. Tak for i dag.